Vi har valgt at investere i to nye trålere af to årsager. Den primære årsag er, at den flåde, vi har, den trænger til en udskiftning. Så vi er nødt til at begynde at kigge på en udskiftning af vores flåde, og det er sådan set den primære årsag. Vi skal sørge for, at vi hele tiden har noget grej, der er up to date. Den sekundære årsag er, at vores fiskerimønster har ændret sig ret markant de sidste 4-5 år. Vi sejler længere væk, vi skal have ture, der varer længere tid, og vi skal have kortere tid i havn. Og det er de her nye skib designet specifikt efter. Vi har faktisk været rundt og besøge rigtig mange værfter. Vi har holdt udbudsrunder, og Murueta var dem, som faldt ud i kombinationen af at have den rigtige pris og være stand til at lave den rigtige kvalitet. Murueta Shipyard is quite an old company. It's a family-owned company. It was founded in 1943, so this year we are 75 years old. These vessels, as I'm telling you, are special, are sophisticated. The design itself is a sophisticated design. It's not easy to actually build the design itself. It has many, many small details, and small and big ones, that make the building of the ship complicated, from the hull up to the outfitting of all the equipment. In many ways, it's a challenge, but it's a very, very interesting challenge for the shipyard. Vi får faktisk det hele bedre. Vi får mere motorkraft. Vi får alle vores produkter bliver palleteret ombord. I stedet for som i dag, vi tager det løsstable på kajen og palleterer det på kajen, så vi kommer til at kalde losse et skib på under 24 timer. Så vi får væsentligt bedre forhold for vores medarbejdere. Både i apteringen, men også i fabrikken, fordi skibet er så stort. I lasten, fordi nu palleterer vi automatisk i stedet for i dag, som vi gør det med hånden, så arbejdsforholdene bliver væsentligt bedre, og det er selvfølgelig en væsentlig årsag til, at vi også har valgt de her skib. Det vil selvfølgelig påvirke fiskeriet i det omfang, at skibene er større, og fiskeevnen gerne skulle være lidt større. Det bliver effektivere med energiforbrug, og forædlingen bliver bedre, og altså, vi kan forædle varerne mere, end vi gør i dag. Jeg forventer, at skibet kommer til at fiske mere, producere mere til en højere kvalitet, og derfor til en højere pris. We will deliver a complete system. It's a main engine, a 3244 CR engine. We have a gearbox and a CPP propeller, plus auxiliary engines and a complete control system of everything. The project is very interesting. Was from the beginning very interesting for us because we could really show our skills as a complete system integrator. And to work with the shipyard and also the representative of Royal Greenland, it was very good to come what is really the optimum point of bringing a complete installation. So it's not only one piece of hardware, it's a complete installation that I am sure that Royal Greenland will benefit from for many years. Jeg glæder mig faktisk til det hele. Det er svært at sige. Jeg glæder mig også til dagen, den kommer i vandet for første gang. Det er en rigtig stor dag.
tidligere har gjort, når vi har produceret filet ud af torsk, det er, at vi har brugt ca. 30% af fisken, og så har vi smidt resten ud igen. Og det vi kan gøre, når vi laver fiskemel eller fiskeolie, det er, at vi bruger 100% af fisken til at lave nogle produkter, som er salgbare. Vores miljøprofil på den nye skib er jo meget betydningsfuld for os, fordi navnlig de europæiske kunder, som Sisimiut leverer til, fokuserer mere og mere på bæredygtighed og på miljø. Og her har vi jo taget de helt rigtige beslutninger med hensyn til både udnyttelse af fisken, men også at sikre, at skibet er moderne og meget miljøvenlig i driften. Personlig holdning til det nye skib er jo, at man altid er meget stolt af at være med i så stort et projekt. Det er jo den største enkelte investering, som Royal Greenland nogensinde har gjort. Gør mig nummer et stolt, at vi som selskab faktisk performer så godt, at vi er i stand til at lave den her investering. Det er trods alt en investering på 700 millioner, så det er ikke noget, man kan tage for givet. Det jeg er stolt med omkring skibene, det er, at vi får nogle skib, som er specifikt bygget til det behov, vi har nu, og det behov, vi kan se, vi kommer til at have i mange år fremad. Og så er jeg meget tilfreds med, at vi har haft en meget høj grad af involvering fra de kommende besætninger på skibene, så vi er sikre på, at alt bliver lavet præcis efter de ønsker og behov, som vores besætninger har. Så det bliver ægte Royal Greenland-skib.